De danske kommaregler fylder 32 tilskrevne sider, hvor man går ud fra, at du kender til ord som relativsætning, præposition, underordningskonjunktion og sætningsknude. Så hvis ikke du i forvejen er en kæmpe stor sprognørd, så kan det faktisk være rigtig svært at få styr på kommareglerne. Vi vil gerne derfor give dig 4 nemme huskeregler til at få sat kommaerne korrekt. Huskereglerne er ikke kommaregler i traditionel forstand, og man fanger heller ikke alle sine kommafejl med dem, men man fanger rigtig mange. De 4 huskeregler er faktisk rigtig nemme at huske i sig selv, fordi de begynder alle sammen med sæt komma foran. Og så vil jeg lige sige til dig, som måske er sprognørd, at jeg i det følgende vil tage udgangspunkt i kommenteringen med startkomma. Sæt komma før at, medmindre der kommer et udsagnsord bagefter. Og som du måske husker fra folkeskolen, så er disse her udsagnsord, det er en slags handlingsord. For eksempel hoppe, løbe, synge, danse, spille. Lad os prøve at kigge på et par eksempler. Anton tror ikke, at han kan løbe en maraton på under 4 timer. Vi har vores at, som efterfølges af et ord, som i det her tilfælde ikke er et udsatsord. Derfor så sætter vi et komma før at. Så har vi Mathilde elsker at sidde foran i metroen. Vi har vores at her, som efterfølges af et udsatsord, og derfor sætter vi ikke komma. Det vil sige, komma før at, medmindre der kommer et udsatsord bagefter. Sæt komma før men. I nogle tilfælde kan man undlade komma før men, men det er aldrig nogensinde forkert at sætte et komma før men. Et par eksempler. Lisa ringer til Daniel, men Daniel tager ikke telefonen. Komma før men. Benny cykler på arbejde, men tager toget hjem. Komma før men. Så altså, komma før men. Den tredje huskeregel er mindst lige så nem. Sæt komma før alle HV-ord, det vil sige hvem, hvad, hvor, hvorledes, hvordan osv. Et par eksempler. Peter ved ikke, hvad han har gjort af sin taske. Komma før hvad? Ulrike spørger ham, hvordan han har det. Komma før HV. Så altså, sæt komma før HV-ord. Og den sidste af de 4 huskeregler hedder sæt komma før der som, hvis de 2 ord kan erstatte hinanden i sætningen. Lad os prøve at tage et par eksempler. Det er Viggo, der henter maden. Her kunne vi erstatte der med som, så vil der stå, det er Viggo, som henter maden, og derfor så sætter vi et komma før der. Men i den næste sætning, der giver det ikke så meget mening at skifte som med der. Sætningen hedder, det er ikke som i gamle dage. Hvis vi skulle have haft derinde, så ville det hedde, det er ikke der i gamle dage. Det er noget røv, så derfor kan vi ikke sætte komma før som. Så den sidste af de 4 huskeregler er altså at sætte komma før der og som, når de 2 kan erstatte hinanden. De 4 huskeregler for komma er som sagt ikke kommaregler i traditionel forstand. Det er nogle regler, der hjælper dig til at fange en del af dine kommafejl. Hvis du har mod på at få udryddet alle dine kommafejl, så vil jeg anbefale dig at klikke ind på www.kommakursus.dk og læse lidt om vores online kommakursus. Det er ret fedt.